Du skal altid kæmpe for det, som du tror på. Det er altid det rette at gøre. Så hvad end det er, stå ved dig selv, kæmpe igennem og giv aldrig op. Det er vejen frem for succes. Fordi hvis du er vedholden, og du har sat dig et mål, og du er fast besluttet på noget, så kan du også opnå alt i verden. Så sæt dig et mål. Hvad skal det være? Har du en drøm? Så hold ved det, uanset hvad folk siger eller tænker omkring det, som du gør. Det er altså godt at have en sag at kæmpe for. Om det er andre, du kæmper for, eller om det er en sag, eller om det er for noget, du gerne vil ændre i verden. Er for noget, som du skal gøre, hvis du føler for det. Hvis dit hjerte siger, du skal, så skal du. Men se også min video her omkring ting selv. Den kan du lige se, efter du har set den her video. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Vi ses i næste video.